Nå, Karen, du slog dig noget lige før. Nu laver vi lige sådan en sekundær undersøgelse, hvor vi går kroppen igennem fra top til tå, og lige sikrer, at der ikke er en eller anden skade, vi har overset. Yes. Så jeg starter lige med at kigge dig på hovedet en gang her, og du siger til, hvis der er noget, der gør ondt, hvis du føler, der er en bule eller et eller andet, og jeg mærker efter, om jeg kan mærke noget. Jeg kigger lige, der er ikke noget blod eller noget, tyder på, at du har slået dig. Så kigger vi på ansigtsskelettet. Starter med at mærke alle knoglerne igennem først overkanten af øjenhulen her. Går ned til underkanten af øjenhulen. Og næsebenet. Og rundt på kindbenet her. Så tager vi overkæben. Og der er ikke noget, der gør ondt. Nej. Vi kigger underkæben igennem også. Og du prøver lige at gabe op en gang og ned. Det kan du godt. Og vi kigger også lige, der er ikke nogen tænder, der er gået i stykker. Yes. Godt. Så kigger vi lige på øjnene. Lyser der lige i øjnene, så at pupillerne trækker sig sammen. Det gør de meget fint. Så kigger vi lige på ørerne en gang. Der er ikke noget på det andet øre også. Det ser rigtig fint ud. Så kigger vi lige på halsen og kravebenet her. Og vi mærker på kravebenet, hvor det hæfter inde på brystbenet. Og følger kravebenet hele vejen ud til, hvor det hæfter op på skulderbladet. Der er ikke noget, der gør ondt der. Nej. Vi kigger også lige på brystkassen, at der ikke er nogen synlige skader her. Det er meget fint. Så kigger vi resten af forsiden af overkroppen igennem. Ja, du prøver at tage en god vejrtrækning, mens jeg lige holder på ribbenene. Der er ikke nogen ribben, der gør ondt her. Nej, det er fint. Og vi mærker maven igennem. Der er ikke nogen smerter i maven, når jeg trykker. Der er heller ikke nogen synlige skader på maven. Okay. Så kigger vi lige til ryggen en gang, hvis du går derop foran. Yes. Så kan vi lige, at der ikke er nogen synlige skader på ryggen. Der er ikke nogen smerter, når jeg mærker rundt her. Nej. Og vi kigger lige på overkanten her også. Nej, der er ikke noget. Jeg løber tilbage. Vil du ikke lyne din jakke igen, så du holder dig varm. Og mens du gør det, så tager vi lige resten af overkroppen med armene, mærker på skulderen. Du siger til, hvis der er noget, der går ondt, ikke? Hele vejen ned på hænderne. Så kan vi så over på den anden arm og albuen. Godt. Så nu rører jeg ved din tommeltot. Og det føles ens på begge sider. Du kan mærke det. Er det samme på lillefingeren? Ja. Og så hvis du trykker mig i hænderne, det er meget godt, så skal du lige gøre sådan her med hænderne, og så skub ned mod mig. Tester vi lige albuekraften. Yes. Og du tager lige hænderne sådan ud til siden. Ja, og ind også. Yes, der er god kraft over det hele. Fint. Godt. Så kigger vi lige på bækken en gang. Mærker, der er ikke noget, der gør ondt. Og det føles heller ikke ustabilt. Godt. Så mærker vi ned langs benene. På lårbensknoglen, når du siger, hvis der er noget, der gør ondt. Og vi er nede og mærke på knæet og på skinnebenet. Og hele vejen ned til anklen. Og det samme her. Og det ligner ikke en, der har ondt, når jeg gør det her. Nej, det flyder hele vejen ned. Godt, så hvis du lige løfter det der ben. Yes, og så det andet. Det er godt. Nu rører jeg dig igen på stortæerne. Noget, der gør ondt. Nej. Og på lille tæerne. Heller ikke. Og så tager du benene sådan der op. Og bagefter skubber ned mod mig. Det er meget fint. Karen, jeg kan ikke rigtig finde nogen skader på dig. Jeg tror, du slap billigt. Ja. Så kan vi fortsætte vores tur.